Nå, hej. I dagens video ser vi lige mig med lillebrors Noob Pro-verden, hvor vi bygger Noob og Pro-ting. Det her, det er et lille fyrtårn. Ja, har en ja, du har stadig hele din fødselsdagsgave, den der kigge. Ja. Det var noget, jeg gav min fødselsdagsgave. I spillet selvfølgelig. Ja. Ikke i virkeligheden. Nå, men her er mit andet lille hus. Der er ikke rigtig noget derinde. Gå videre. Og selvfølgelig har vi også postkasser lavet. Ja, og her er farmhuset. Nå. Der er ikke så meget herinde. Det kan godt være, at du skal til at lave noget derinde, men Ja, det kan det godt være. lidt højere end mig i spillet, synes jeg. Ja, men så er der det her tårn lige her. Jeg synes faktisk generelt, det er meget flot. Ja, det synes jeg også aldrig kommer til at falde på stigen. Jeg tror, jeg vil kunne... Ej, hvad er det der derovre? Nå, der skal ud over for at udforske det. Der er stadig meget mere i den her lille by ting. Jeg skal lige ned ad stigen her. Nå ja, by the way, vi er i Creative, så vi kan godt flyve. Nå, det er det her. Ja, det er ikke det sted. Men her er min lillebrors værksted. Nå ja, jeg gør det. Ja. Ja, Det er mit værksted. om der er sådan Men er det for? anden sal. Hvad? Nej, nå, men her var vores bank. Nej, men der er noget, der er noget, vi glemte at vise inde i mit værksted. Nå, Men i hvert fald, vi skal også lige ind i banken. ja, Det her, det banken. er vores. Ja. Vi har faktisk sat ting i kisten. Vi har også lejet, der var sådan en person, der røde, som var meget stor kriminel. Ja. Så det her, der er guld i de her 3 barrels. Ja, men Simon, pis, du siger mit navn. Nå. Der er diamanter lige her, Ja. og nu skal vi lige ud herfra. Der er 2 små siderum der. Der er ikke rigtig noget i. Nej. Og her, der er barrels, men ellers ikke rigtigt. Nej. Og så er det her lille feriested. Ja, mit lille lejesommer, eller man kan lege det ud. Og, Ja. Og, Og der er også en pool. ja. Nå, men ellers er der ikke mere herover indtil videre. Nej, og det der lejested, I skal ikke tænke på, hvorfor at man kan... Ja, okay, nu kommer jeg... Ej, jeg skal jo ikke vise jer resten af byen indtil videre. Jo, det. Ej, men jeg skal ikke vise dem det på samme tid. Vi skal gøre det en af gang. Her er det lille radiotårn. Ja, det er et noob-radiotårn. Og herover. Skal vi ikke vise restauranten? Nå, men først vil jeg gerne lige vise det her lille posthus. Nå, her. Det er mig, der har lavet det. Ja, det er det lille posthus. Skal vi nu vise restauranten? Ja, og husk at være med at sige mit navn eller dit navn. Ja. Nå, men her, der, Det er den første etage. det her det er den normale. Man kan betale ekstra for at komme. Lidt kedelig væg. Til gengæld virkelig godt loft. Virkelig godt gulv. Hvis det er ens fødselsdag, så får man, Jeg er ikke lige med. så får man lige en opgradering til VIP-salen. Eller man bare lige kan bestille VIP-salen. Men hvis man bestiller VIP-salen og det er ens fødselsdag, så får man endnu en opgradering. Altså, så får man faktisk en opgradering til VIP. Eller MVP, man kan kalde det. Det er ret hyggeligt lige her. Men de der sæder her, de er lavet moderne og specielt, så de er dejligt bløde. Ja, det leger vi. Nå, men det her, De ser også virkelig bløde ud. Det. hvis I kan læse, jeg har faktisk lige kommet til at skrive det forkert. Jeg skrev bær øverst, når der står grotte her, og så står der bager øverst. Grund af, der er sådan en lille grottetur. Grottebager. Det er det grottebagen. Ja, Jeg vil lige også vise rundt inden. Man kan også lige se, man kan se lidt ned til grotten. Den skal vi også vise nok. nej, jeg tror ikke, det bliver i dag. Okay. I den her video. Her, der har vi lige til, hvad hedder det? Glatur. Ja. Og her er der en noob-træbutik. Der står ikke engang, Okay, den. hvor meget det koster. Hvor du kender den. Den her noob-træbutik. Kan jeg ikke også gerne rigtig lige lide. derhen. Det er mig, der byggede den. Det mener, den skulle være dårlig, ja. Ja. Nå, se, nu er der på det vejen. 2 sekunder. Jeg er okay, mor er lige netto, og vi kører lige afsted med jord. Hvor er vi i gang med rekord? Nå, okay. På. Hvad for? Vi er i gang med rekord ned på. Okay. Hej. Det Nå. var lige vores far, der lige ville. Kom. Ja. Nå, men i hvert fald... Det er det brullevejen. Ja, på det vejen.
Skal vi lige hurtigt tage den? Jeg blokkede den til, på grund af mobs hele tiden gik på den. Ja, men Det der er er jo- stadig gået, hvad hedder det, edderkopper. Og kyllinger. Ja. Se lige her. Jeg kan godt nok ikke, på grund af, at der er kommet sådan noget med, at den siger, hvad jeg siger, når jeg trykker på play-knappen. Og han kan ikke skrue mere. Så han kan ikke... Og jeg bliver irriteret af en stemme. Og her er der et fængsel, men det kan vi vise en anden gang. Ja, det får jeg lige se en anden gang. Vi skal lige tage Pro-Radio-tårnet nu, hvor man godt kan se det. Ja, det her. Det er det store bassetårn. Ja, Det er et ret stort radiotårn. Det giver... Vi leger lige, det giver internet og sådan noget. skal vi lige tage den store? Og her er den Pro-trabutikken. Den tog altså ret lang tid. Ja, det. Men der er faktisk også en anden, eller det her lige heroppe. Det er lidt slot her. Ja, det er sådan... Og herover er en lille slagter. Oh, En lille kødslagter. vi kalder det en butcher. Faktisk hedder den vi har kaldt den Urantis. Eller jeg har navngivet den Urantis. Men Jeg tror også, det hvis man er lige, navn på hvis man lige blomst. kommer til, hvis du lige kommer herop igen, ikke? Du kommer til at sige mit navn. Det går. Ja. Der er vel mange, der hedder mit navn. Du siger det bare ikke igen. Og det er med at sige, hvor vi er fra. Ja. Nå. Okay, jamen heroppe. Ja, man kan lige også komme op på de her virkelig flotte træer. Lad os bare kalde hinanden med vores playernavn. Ikke Robotic Molded. Jo, Jeg hedder så der. det er fra 22. Ja. Så, ja, hernede, der har vi altså også bygget noget. Det er Pro. Det var min diskussion, var en VIP-del til Pro-butikken. Men Pro. Nej, men ja, det gik ikke så godt. det gik ikke så godt, men det var meningen, hvor der skulle være, hvad hedder det? Bedre wood. Nå, men herover der er der sådan en lille bådparkeringsplads. Og så det her lille hyggested. Det er ret hyggeligt Det her. er et hus, og jeg har lige min hest herinde lige nu. Ja, jeg Det er kalder den sorte pers. Min lillebror, jeg vil lige sige hans navn. Robotic Mode 1 kalder den sorte plet. Jeg kalder den sorte plet. Ja. Men det her, det er jo det sted, som jeg plukkede til dig, som jeg ikke troede, du kunne lide så godt. Ja, nu kommer du. Vi skal videre. Ja, vi skal videre. Vores by er meget stor. Ja, den er meget stor. Men, Okay, der er fra 22. ja, Der er faktisk noget, jeg gerne vil sige. Hvad så, hvis hele videoen ikke kommer, når vi lægger den på YouTube? så er det et problem. Nå, men i hvert fald her er, det er faktisk ikke engang den er ikke engang skal være. Men her er Hvorfor filmen du? her er min lillebrors hus. Ja. Vi skal kælderen er det vigtigste. Men jeg tror faktisk ikke, vi skal vise den i dag. Nej, det kan godt blive til en anden gang. Ja, den der er Den her min... maskine her, det er min bror, der har lavet den. Nå ja. Skal vi lige se, hvad den kan? Nej, vent. Den aktiverer lige nu om lidt, hvor det er nat. Så du måske bare lige vente. Det gider vi ikke. Så. Se der. Woo! Stop med at spamme den. Så. Men i hvert fald, Hvad mangler vi at vise? faktisk tror jeg ikke, vi har mere. Er der nogle ting, som vi ikke viser i dag? Nå nej, vi har det her hotel. Det har vi. Vi har hotellet. Ikke kun. Nej, men vi skal ikke vise det her i dag, tænkte jeg. Der er noget nede i en grotte. Nå, det viser vi da ikke i dag. Den der grotte bærer til. Nå, men lad os ikke vise det i dag. Okay. Det havde jeg allerede tænkt, men jeg tror ikke, vi viser det i dag. Nå, men det er alt for i dag, okay?